Hej, Poolvikingen her. I dag der skal vi kigge på Swim & Funds vinternedlukningspakke, så vi kan gøre vores pool klar til vinter. Og hvad er der så med i den her vinterpakke? Jamen, der er de her isbrydere, som skal ned og ligge i vandet. Det kommer vi tilbage til. Så er der sådan en gizmo her, den skal være nede i skimmeren. Så er der en vinterprop, det er så til dysen, kan man sige, hvor vandet kommer ud i poolen. Det skal jo også lukkes af. Så er der selvfølgelig noget kemikalier, der skal smides i, når vi er ved at være klar til det. Så er der også en pude, hvor der skal sættes nogle snore i og trækkes sig over. Det er igen for at forhindre, kan man sige, det her med isen. At den ligesom de her ting, det tager trykket. Så er der selvfølgelig selve coveret også. Og som I kan se her, jamen så hvis man har en fritstående pool, jamen så virker det der jo rigtig fint. Men der er det jo, jeg har en lille udfordring. Den mulighed har jeg ikke. Til gengæld så har jeg en teori om, jeg har en løsning, der kan bruges, så os, der har et dæk rundt om, at vi også kan bruge de her kopper, men det kommer jeg tilbage til. Så skal jeg have sat vinterproppen i, og den skal jeg have sat i her, hvor min dyse den er. Og når man nu afmonterer den her dyse, så sidder der i hvert fald på min model lige en ekstra ting, der skal afmonteres, så man kan sætte proppen i. Men jeg viser lige hvordan. Så skal der lige tømmes lidt vand af nu, for jeg kan sætte gizmoen over i min skimmer. Og det vil sige, at vandlinjen den skal sådan cirka være 15 cm under jeres skimmer. Så det skal vi tage i gang med, og der bruger jeg en ganske almindelig dykpumpe for at tømme vandet. Fordi min skimmer den ligger skjult, så skal jeg lige have pillet 2 terrassebrædder op, for jeg kan komme til min skimmer. Og så er der tømt, og så er der simpelthen klar til, at jeg kan smide gizmoen her i. Så den skal bare sættes hernede i, og så skal der bare skrues. Indtil den er helt og aldeles tæt. Sådan. Og hvis I så ligesom mig har en varmepumpe, så skal I jo så også have koblet alle slanger fra. Det vil sige, at I skal have taget spændbånd af, taget dem her af, koblet strømmen fra. Og så er nok en god idé lige at tage jeres varmepumpe, og så lige sådan tippe den op, så alt vand det kommer ud fra selve varmepumpen. Så der ikke ligger vand i den, hvis I lader den stå ude, ligesom jeg gør. Og så skal I selvfølgelig også huske at afmontere jeres vandpumpe og jeres filter, og tømme dem for vand, og stille dem ind, hvor der er tørt og godt. Vinterpuden, jamen der er der jo selvfølgelig de her forstærkninger igen til, når der skal bindes snore i, og det så skal spændes på tværs derover. Men når I nu begynder at fylde luft i dem her, så husk altså lige på, I skal ikke tvangsfylde dem her med luft, så de er hårdt presset. Det skal kun ligge omkring sådan en 60-80% af, hvad den kan klare. Og det er altså også simpelthen for, at den har noget at arbejde med, når den ligger her i, og der eventuelt kommer noget is. Så er der kommet noget luft i puden, og som I kan se her, der er altså noget og give af over det hele, og det er altså halvvigtigt. Så sørg lige for at få det gjort ordentligt. Så har jeg fået lagt puden i og sat snore på. Og jeg gør det her først, inden jeg sætter isbryderne i, simpelthen for lige at placere den sådan nogenlunde i midten, ellers så bliver det lidt mere bøvlet, tror jeg. Isbryderne her, jamen de skal jo så klikke sammen, sådan der, og det gør man så med de alle 4.
Og når de så er samlet hele vejen hen her, jamen så er det så, at der i hver enderne, der skal jeg jo så have sat noget snor i og bundet det fast. Så er isbryderne kommet på, og snorene er sat fast. Som I kan se her, så har jeg bare brugt det der muresnor, som sagt, og spændt ud over det hele. Og så ligger det så nogenlunde fornuftigt. Men inden vi så skal til at have lagt det her cover på, der ligesom skal lukke for det hele, jamen så skal vi jo så have smidt det her vinterkære-produkt i poolen. Når man skal til at bruge det her vinterkemikalie fra Swim & Fun, så skal man inden da lige vide ens hårdhed, altså vandets hårdhed, der hvor man bor. Og det kan man gøre inde på ens vandværks hjemmeside, der skal det gerne stå. Og i mit tilfælde, jamen der ligger den til den, de kalder for sådan temmelig hård, og det gør så, at det skal jeg så dosere efter, og det står simpelthen i brugsvejledningen her på selve produktet. Så det skal så fordeles med en vandkande, som er fyldt med vand, og så blander man produktet op i, og så doserer man ellers bare hele vejen rundt i poolen. Og i pakken, der er der selvfølgelig coveret, og der er de her til at undgå selvfølgelig, når wiren kommer i, at det ikke ødelægger selve coveret. Så er der wiren, og så er der det her aggregat, der ligesom skal spænde det hele. Når wiren den skal monteres her på coveret, så er det vigtigt, at wiren på den korte samling her, eller de her 2 huller, at den kommer bagved, når det er sådan, I kører den her. Og så skal det egentlig bare fortsætte, som I kan se her, op til den næste, bagved igen, ind her, og skal vi se her, og så ud her igen. Så hele tiden ved samlingen, der skal den ligge bagved, ikke udenpå. Det er som sagt, som har den til at være fritstående i jeres pool, jamen der skal I så, når I kommer coveret på, montere det ligesom der er her på billedet. Men da jeg jo ligesom har det her pooldæk, jamen så skal jeg jo så have fundet en eller anden løsning. Og der har jeg købt de her, som jeg så skruer ned imellem her og drejer ned, og så kører jeg wiren igennem dem, når jeg kommer dertil. Så det skal jeg tage i gang med nu. Så er jeg kommet til at skal samle det her, og det man egentlig gør, det er, at man sætter den der ind den her vej. Man sætter den her, skal jeg lige have den ind igen herover også. Skal vi se. Sådan der. Lige holder på de 2. Lige holder. Sådan der. Og så egentlig begynder at dreje her. Så skal resten nok komme. Det var simpelthen det. Det kan godt lade sig gøre, selvom man har et pooldæk, ligesom jeg har, at bruge den her. Men det kræver lidt arbejde, og man skal være lidt påpasselig. Men som I kan se, man kan godt. Og så lige en sidste ting. Hvis du kunne lide den her video, så husk lige at trykke like, og så gå ind på min kanal bagefter og abonnere på den. Ellers så kommer jeg og tisser din pool. Vi ses.